Velkommen til en speciel udsendelse i dag. Vi står her på The Beach. Vi informerer, hvor der er show i aften. Workshops, spreder budskabet, sportlig fun, sport for all, sport for life. Og vi hygger. Træner du lige armen her? Arme bryst. Klar til DK-tur? Ja. Nej, det begynder at komme. Jeg har givet som fast. Ingen redskab.